Mange af jer har formentlig hørt om det, der kaldes lineær funktion, hvor en linje falder eller stiger i en lige linje. Det, jeg skal fortælle jer om i dag, er eksponentielle funktioner, der modsat lineære funktioner ikke stiger med en bestemt værdi hver gang. Dette gør, at linjen på grafen buer, da linjen ikke vokser med en konstant. Dette ses på den graf, som I ser på lige nu, hvor den røde stiplede linje tydeligvis er linjen for den lineære funktion, da den stiger i en lige linje, mens den blå er linjen for den eksponentielle funktion, som man kan se, eftersom linjen buer. Men nu til ligningen og forskriften for den eksponentielle funktion. Jeg har valgt at sammenligne den lineære funktion med den eksponentielle funktion for at fremme forståelsen. Men det er tydeligt at se, at det er de samme variabler, der går igen i begge ligninger samt forskrifter. For den lineære funktion lyder forskriften således: f af x er lig med a gange x plus b, og for den eksponentielle funktion er det f af x er lig med b gange a i x'ene. Ydermere så har den eksponentielle funktion altså en plus gangevækst, da y ganges med a, når x vokser med 1. Her har den lineære funktion altså en plus vækst. I eksponentiel funktion er der begreber såsom startværdi, fremskrivningsfaktor og vækstrate. Her er b altså startværdien, eller med andre ord der hvor grafen skærer y-aksen. A er fremskrivningsfaktoren, og hvis fremskrivningsfaktoren bliver større, eller med andre ord hvis a vokser, så vil kurven altså også blive stejlere. Vækstraten det er R, og vækstraten viser hvor mange procent funktionen stiger med. Ligningen for vækstraten er R er lig med A minus 1, og hvis man vil have det i procent, skal man så til sidst gange med 100. Jeg er gået tilbage til grafen for at vise jer, hvordan både A og B påvirker linjen. Som nævnt tidligere, så var B altså startværdien, eller med andre ord, der hvor linjen skar y-aksen. Lige nu har B en værdi af 2,73, hvilket vil sige, at linjen skærer y-aksen i det punkt. Hvis jeg skruer B hele vejen op til at være 10, vil linjen altså skære y-aksen i punktet 10. Jeg sagde også, at A var fremskrivningsfaktoren. Hvis fremskrivningsfaktoren blev større, så vil kurven altså også blive stejlere. Lige nu har A en værdi af 1,43, men hvis jeg skruer A op til at være omkring de 8-9 stykker, så kan I altså se, at der sker en markant ændring i kurven. Det bliver altså meget stejlere, nu højere A bliver. Nu til første eksempel for eksponentiel funktion, hvor du skal forestille dig, at vi indsætter et beløb på 1000 kroner ind på en konto med en årlig rente på 2,5%. Øverst højre hjørne kan I se et dataark, som viser, hvor mange penge der vil være på kontoen efter 200 år. Nedenunder kan I se et dataark, som tydeligt viser, at det er en eksponentiel vækst, vi har med at gøre, eftersom at linjen er en kurve. Vi starter altså med at sætte de kendte tal, altså de 1000 kroner samt de 2,5% ind i kapitalfremskrivningsformlen, som ser således ud. Som nogle af jer måske har lagt mærke til, så minder kapitalfremskrivningsformlen altså meget om forskriften for den eksponentielle funktion, som lød f af x er lig med b gange a i x'ene. Jeg kan derfor sætte 1000 og 2,5% ind på b og a's plads, og derfor lyder forskriften således: f af x er lig med 1000 gange 1,025 i x'ene. På den måde har jeg altså bevist, at det er en eksponentiel sammenhæng, vi har med at gøre. Men lad os gå videre til næste eksempel for eksponentiel funktion. Eksempel 2 går ud på, at Anton lige er startet i 1. G på Ordrup Gymnasie. Modellen for Antons IQ er: x er lig med det antal måneder efter Anton startede på OG, og f af x er Antons IQ efter x antal måneder på gymnasiet. Lad os sige, at Anton havde en IQ på 80, da han startede på gymnasiet, og den stiger altså med 2% hver måned. Da det er en eksponentiel sammenhæng, vi har med at gøre, kan jeg altså indsætte 80 og 2% ind på b og a's plads. Forskriften vil så lyde således: f af x er lig med 80 gange 1,02 i x'ene. Det første spørgsmål går ud på at finde Antons IQ efter et år. Det gør vi ved at indsætte 12 på x's plads i den forskrift, vi fandt tidligere. Når vi regner det ud, får vi et resultat, der er 101,45. Det vil altså sige, at Antons IQ efter de 12 måneder er 101,5. Det næste spørgsmål går ud på, hvornår Antons IQ er steget til 120.
Det finder vi ud af ved at bruge solve, og derefter indsætte forskriften til at være 120. På den måde får vi så at vide, at x er 20,4, når forskriften er 120. Det vil altså sige, at der går 20,5 måneder, altså lidt under 2 år, når Antons IQ er steget til 120. Det var så min introduktion til eksponentiel funktion, men jeg er sikker på, at I vil få meget mere at vide i de næste videoer.